kommer I skal dreje primært. Og mellem det er der ganske få markeringer. Så hvis I er i tvivl, så skal I enten løbe med højre fod i vandkanten, eller løbe lige ud. Den er markeret med bolsestribet, rød, hvid minestrimmel og melpile på vejen. Så der skulle ikke være noget at tage fejl. Godt løb, alle sammen! Tak, I lige for. Det hele, tror jeg. Det hele? Tror jeg. Har du nogle flasker, du skal have fyldt op? Ja, jeg har en dunk. Ja. En tur. Ja, ind i båden. Og løbe ud. Hej. Åh, hey. Oh, fantastisk. Hvad er reklame? Og løbet. Du er på en måde. Hvor så?